Altså, hvad kunne jeg ellers gøre? Jeg har også overvejet, at jeg kunne være mere ude på gangen. Med dem, der er ude på gangen. Ja. For ligesom at tysse på dem. Tysk på dem? Ja, altså, så de bliver rolige. Ja. Det har jeg overvejet. Fortæl noget mere om det. Jamen, at jeg sådan, du ved, kunne kigge lidt mere ud til dem og gå lidt rundt, selvom jeg nu synes, min plads er i klassen. Ja, du synes, du burde kunne sidde i klassen, Ja. du burde komme til dig. Ja, det synes jeg egentlig. Ja. Men du har overvejet at prøve at gøre noget andet. Ja, det har jeg. Hvad kunne der komme ud af det? At de var mere stille. Måske de også fik lavet lidt mere fagligt. Noget mere fagligt måske, Ja. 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 Fordi de er ret gode til at, du ved, jamen så hiver de mobilen frem, og så Okay. hører de musik, og så tager de billeder og alle de ting. Ikke? Så hvis du prøvede at gå mere ud, så ville det faktisk være et spændende eksperiment for dig at se, om det fik den til at lave noget mere, eller være mere rolig, eller... Både at lave noget mere og være mere rolig. Ja. Men altså, jeg kan jo heller ikke, jeg kan ikke hænge ude på gangen hele tiden. Altså, min arbejdsplads er jo i klassen. Men en enkelt tur rundt måske. Hvad er det, der gør, at du tænker, at din arbejdsplads bare bør være i klassen? Jamen, det er jo klasselokale. Ja. Det er jo der strukturen og rammerne er. Men du siger, at børnene må gerne være uden for klasselokaler. Ja. Også fordi, så vil de høre musik og... Ja. Ja, det har du bedst med, at de gør udenfor, eller Ja, væk fra mig. væk fra dig. Okay, hvis vi kigger lidt på igen, hvad vi starter med. Vi starter med at sætte et mål op for, hvad du gerne vil have lidt ud af den her samtale. Så tænker jeg, med det vi snakker om nu, i forhold til hvordan vi starter med lige at sætte rammen for vores samtale. Er vi så på vej den rigtige vej, eller nu har vi snakket om grupper, og vi har snakket lidt om uro i timen, og altså der er ligesom flere veje, vi kan gå. Vi kan kigge på gruppesammensætning, vi kan kigge på du snakker noget om, hvordan du startede timen op og så videre. Hvad tænker du, er vi på vej den rigtige vej, når vi snakker grupper, eller noget andet, som Jamen altså, er vigtigere for dig? Jeg kom jo faktisk her for at få en løsning til, hvordan jeg får børnene mere rolige. Ja. Ja, og ikke så forstyrrende, fordi jeg er så træt i hovedet, når jeg kommer hjem. Ja. Ja. Men du siger, du arbejder ikke altid grupper. Så nu er vi på vej ud i det spor. Skulle vi kigge mere på det, tænker du? Hvis du ligesom skulle være med til at... Ja, men jeg beder jo ikke børnene. Altså, jeg siger jo ikke, nu er det gruppearbejde. Det er bare noget, så kommer de lige hen, du ved, jeg sidder måske og retter 7. klasses matematikbøger eller et eller andet. Og så kommer lige nogen hen og siger, må vi godt gå ud på gangen? Og ja, men det må jeg godt. Altså, så det er jo ikke sådan et gruppearbejde. Så sidder de bare i grupper derude. Ja. Med deres Men matematikbøger. du sidder og retter noget helt andet? Eller hvad? Jamen, når jeg ligesom har sat dem i gang, så skal tiden også udnyttes. Altså, ja, så kigger jeg lidt på... Så du forventer, nu antager jeg, at du forventer altså, når du har sat dem i gang, så skal de kunne arbejde selv? Ja, det er der ingen tvivl. Ja. Men jeg hjælper dem gerne, hvis de kommer og spørger. Men de skal komme til dig. Men jeg synes, at vi har fået lavet 2 aftaler indtil nu her. Ja. Igen, du vil starte med at huske eleverne på, at de skal sidde klar. Det er de næste 3 uger, har vi aftalt. Men du vil også prøve noget med de grupper der. Fordi det her med, at de kommer til dig, nu vil du gerne prøve det omvendte. Nej.